Hej, kendt for bekendt. B3N fra Highway Research. Det er en lillebror til B4N. Det her det er 3-tommer udgaven og med en lidt ekstra høj Q-faktor, der gør, at den er perfekt til en lille 2-liters kabinet. Og det er sådan en fuldtone. Og med det her meget, meget stabile materiale, altså en blanding af aluminium og magnesium, der får du en rigtig flot gengivelse op igennem frekvensspektrummet. Der er helt sikkert dem, der gerne vil have noget endnu finere topend, og så lægger en lille diskant oveni. Men det er ikke nødvendigt. Den er 3 mm i slaglængde i hver retning. Det siger, at du kan rent faktisk godt flytte noget luft i forhold til dens lille størrelse. Så altså det her lille 2-liters kabinet kan jo lave en ret fed surround-højtaler med sådan en lille kube. Det kunne også være et lille boombox-projekt, eller soundbar, eller en ultralille reol-højtaler. Rigtig mange fede applikationer. I det her 2-liters kabinet, der vil du få det, der hedder en F3. Det vil sige, at det er der, hvor det er lineært ned til, fuldstændig lineært, altså med kun et tab på 3 decibel. Her vil du være på 83 hertz, når du lige har tabt de der 3 decibel, som lige nøjagtigt vil være hørbart. Og på de her 2 liter, og det er så 12 decibel derfra, at den så falder med nedadtil. Så det er ret flot bassmæssigt i forhold til dens meget kompakte størrelse. Og rent faktisk, hvis du går over og laver bassrefleks med den her, som vil kunne være en 8 liters, cirka 8 liter, vil du komme helt ned i en F3 på 43 hertz. Det man bare skal være opmærksom på, det er, at det er en lille enhed, og for at lave så dybt nogle toner, så kommer den til at skal bevæge sig ret meget. Så det vil sige, at vi er nede på cirka 5 watt, før at du kommer ud over dens, hvad kan man sige, dens begrænsning, sådan rent bevægelsesmæssigt. Så det er nogle ret små styrker, man vil få, men er jo sindssygt dybt i forhold til så lille en højtaler. Igen kan man sige, at det her er en enhed, som ligesom den storebror B4N, som man kan lave nogle afsindelig fede ting med hensyn til, hvis man bruger DSP. Altså vores up-to-stream boards, V3-versionerne, som jo man kan købe software til, således man kan gå ind og ændre i frekvensspektrummet, og der er noget bass enhancement og sådan nogle ting, der man kan justere på ind i den her software, der gør, at man kan virkelig give det en masse fylde på en meget, meget lille højtaler. Så yes, det er lige, hvad jeg vil sige om B3N for HiWi Research. Her er det kendt for bekendt, og kære det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej!